Hej, jeg hedder William, og jeg har min ven Lukas med. Og vi skal lave en sletter challenge. Hvis nogen ikke kender det, så er det sådan et ormeslangespil. Du hedder Pro. Yep, på YouTube. I må gerne smide et likes. Men nu Et like. Ja, okay. Men altså, whatever. Han hedder The King. PewDiePie skin. Og det er mig, der redigerer videoerne. Jeg vil have en ommer. Fik du også En ommer. Nå, tak. Okay, skal vi lave en ny regel? Hvis man ikke går over 30, får man ommer. Nej. Okay. Men William er bedre end mig til det her. Så man kan se. Man skal aldrig sprinte, når man tager masse. Jo, fordi så kan man nå at få massen. Skiller, vi skal bare lige gøre jer bange. Yeah, right. Jeg kan ikke finde ud af PewDiePie skin. Det gør ingen forskel, hvilket skin du er, mand. Det ved jeg. Han tager min masse. Han skal smage hævnen. Hvis man er hævn. Hvis nogen spørger, så er vi ikke hackere. Og det er easy mode. Yes. Face video eller hvad? First kill. Second kill. Third kill. Mind killer. Mind killer, hvad betyder det? Ikke for noget, men... Jeg dræber. På mit sprog. Jeg har lige opfundet et nyt sprog. Bruh. På mit sprog. Dør du om lidt, eller gør du ikke? Ej, rip. Dør du? Nej. Det tror vi. Alle sammen skriv, vi tror du dør i lige nu. Second kill. Third kill. Or third kill. Mamma, make a kill. Hvad er du oppe på, Vil? Jordan. Jeg hedder Jumbo. Vent lige. Du er på 16. Nej, 6. Der er en, der hedder Jumbo. Jeg er på 6. kill. Og Jumbo, det er ikke gameren Jumbo. I love this game. Wow. Selvglad. First kill. Hvis man er først. Jeg troede lige, du døde der sådan. The King. Der er gået 3 minutter. 3 minutter. Hvad, hvis det er hovederne sammen? Jeg burde overleve. Hvad jeg? Hvad er du oppe på? 14.000. 1000. Rip mig. Han er lidt af en sanger. Jeg skal også have nummer. Han får en enkelt ommer. Men jeg vil helst ikke have en fingerommer. Men det gør også, så det er ikke okay. Men kom så, vi venter, Lucky. Kom nu i gang. Den her video tager Ja, okay. Nu kan vi filme. Bruh. Han dræbte lige en. Bruh. Jeg dræbte 2. Double kill. Enåret. This is what you came for. Han er lidt af en sanger, men What? det har jeg vel fortalt. Kalder du mig en sanger? Yes. Friend. Get wrecked. Nå, det var alt for nu. Den der mega stor. Jeg dræbte en pænt stor, og han nåede bare ikke lige at filme det. Ham der. Ha. Mega nedtur. Jeg vil også have en ommer. Det får du ikke, fordi du har fået nummer. Rip ham. Og så... Nice skin. Han havde get wrecked stadig. Hey, what about you? That sprint.
Ej, kan du ikke lige tage ham der, brasilianeren? What? What the heck? You didn't mind. Nå. Okay, slap af. Så han slapper, bro. Det er den tredje runde for William. Tredje og sidste. Skal vi trække ham den lange der? Lange fismand. William har vundet de 2 andre runder. Vinder han nu også den her? Mess. You like ding, you like not. I'm looking like ding, you looking like Flip. Ej, seriøst, det er mega flippy. Hey. Med flip. You like ding. Jumbo er stadig op på. Abi looking like bing, you be looking like bad. Whoops, jeg kom til at starte min egen. Rip, jeg døde. Rip, dobbelt arv. Og masse 6.000. Det er da et farligt øjeblik for William. Virkelig farligt. Ja. Og han dør om 3, 2, 1. Om lidt dør du. Hvem er os? Dig. Men er du ikke med ham der er Tyskland for? Okay, jo. Fordi på ser sådan død. Bruh. Yes. Jeg er præcis på 9.000 præcist. Man kan aldrig være præcis i sletter. Skal vi også lave en sende? Skal vi? Ja, vi laver meget sådan challenge på det her. Ja. Challenge. Men hvis I har nogle gode idéer, nogle videoer, vi skal lave, så bare send dem ind. Og ikke GTA. Niks. Ikke de der voldelige. Dem må I holde fast selv. Det må I spørge nogle andre om. Call of Duty kan det godt være, vi måske kan lave en af. Ja, for jeg må godt spille Call of Duty. Ja. Men jeg skal bare have en ny computer så. Jamen det er ikke så meget det, vi kan måske vores arker jo. Men det finder vi ud af. Men det var bare en mulighed, hvis det nu var. Se, du er allerede gået i 2000. Se, jeg ligger du på leaderboardet. Leaderboard. Okay. På 8. pladsen. Jeg hader Brasilien. Bruh. Quibble Cup. Quibble Cup. Quibble Cup. Quibble Cup. Pooh. Pooh. Quibble Cup. Quibble Cup. Quibble Cup. Quibble Cup er en meget god YouTuber, synes jeg. Quibble Cup. Abi. No. Så siger vi ses alle sammen. Ja, og jeg vandt. Og det største, jeg blev, det tror jeg var noget med 14.000, var det? Ja. Vi ses næste gang. Jeg taber igen. Tror vi. Ja, det stod 3-0 til William, fordi han vandt alle 3 runder. Så ja, vi ses alle sammen. Hej hej.